Ja, det er rigtig Zimbabs. Okay, så det vi gør, vi sætter op her på main gaten og spiller rundt om der. Og så, hvis de har en Pharaoh, så bare put pres på hende, så. Ja, planen det er så, når Tosis Barry er ved at gå ned, så kommer der en Maywall til at erstatte. Ja, hvis det ellers er. Eller hvis det rykker ind. Hvad snakker du om? Ja, men Claus. Ikke noget barrier. Jo, han kan bruge sin mave. Ja, men Roadhog er jo Human Shield nu med den nye heal, altså. Det... Det er Ryan Barry. Soldiers til high ground til venstre. Barry er 1000. Barry er det, skår du? Firestriker. Der er Soldier. Min Barry er død, jeg er nødt til at lade den recharge. Genji bag ved os. Er Genji? Ja. Nice hurt. Der er en Genji point. Genji, træk tilbage til punkt, træk tilbage til punkt. Ryan har til scorner. Ryan trækker sig. 2-0. Det er Soldier til scorner. Jeg har ingen... Det er Ryan, han er alene på punkt. Det er Saria. Soldier død. Der er Genji på mig. Jeg er på vej. Jeg er død. Jeg er død. Jeg har ingen heal. Jeg er næsten tilbage. Okay, klar. Skynd dig at skifte til Winston. Jeg er midt på point lige nu. Ja, så bagefter du dør. Så lad os få en regroup. Kan ikke noget på den der. Vi bliver nødt til at fokusere den Genji der. Lad os gå ned, kom nu. Bare ned og hold den ved gate. Ja. Altså det er du nødt til at sige, Paco. Lige til eftertid. Du kan ikke bare sige, at vi skal vente, og så forvente, at vi selv går frem. Saria. Ja, men 0. Soldier går ind i castle. Genji går op bag ved os. Okay, tag Saria. Nej, han er... Jeg holder ham væk. Sejt, det scorner. Der er en op top på bro. Okay, Nej, han er ikke blot. Sådan jeg der low. Vi får det, vi holder recruit, så skal vi bare ud og presse dem. Ud i højre i stedet. Ja, det er meget nemmere. Der er ikke så mange. Bare ud, vi giver dem alt lysten. Det er Ryan. Det er Ryan, Ryan, det scorner. Ryan low. Okay, lad os gå ind. Tag Saria. Nice. Giv pigs. Heroes never die. Han er inde i han er klasserummet her. Jeg er der helt alene. Godt. Han er død. Så er jeg også død. Videre. Ja, pas Nu på, skal vi vi heller Ja, ikke ikke længere. Bare hold dem sådan cirka her på bridge. Det er når Genji kommer på. Jeg venter på ham her på background, hvis han kommer. Du skal bare passe på, at de ikke kommer op og tager den bagfra. Ja, præcis. Hører en Det er Ryan præcis, hvad har de gør. castle. Det er lige præcis, hvad de gør. De kommer bagfra. Soldier bagfra. Soldier kommer high ground, kan jeg høre. På ham. Der er Soldier. Hvad siger vi ham? Okay. Ulter. Han skal Soldier holde ovenfor. Jeg er på ham. Nice stun. Okay, fokuser Ryan, det scorner. Hold da. Nice. Sådan. Bare træk dem. Få dem til at trække Pusher længere dem tilbage. tilbage. Tap dem. Stall. Fint. Det glæder jeg ja. Ja. Det er fint. Jeg elsker det. Næste gang de rykker ind, så bruger de duel, og Jay, du er din som backup. Yes. Soldier i castle igen. Ja, han kommer bagfra en gang til. Han er efter mig. Pas på, du går... Hvad er Soldier? Send pas på, du går alt for langt frem. Ja, de kommer bagfra. Kommer alle sammen ind på Bare castle. rave wallen, bare Kommer rave ind i wallen. castle alle sammen. Soldier high ground, det er scornet. Der er ham. Kommer 4 personer op. Mercy low. Han er altså død.
Jeg er low. Okay. Fokuser round barrier. Okay, tag Mercy, hun er ned. Okay. Hold op. Soldier kommer ned, Soldier low. Genji this corner. Der er Soldier. Han er low, han er sindssyg. Base this corner. Fire at will. Kill dig. Jeg har ikke til det der. Det er Genji. Hold op. Bare stall. Ja, det er død. Jeg ved ikke, Kan en af os nå ind og røre, hvis der er? Ja. Så lidt this corner. Bare brug dit ult, hvis der er noget, du Kan I gør. nå ud? Bare skynd jer ud, Jeg når ikke ud. Det er meget vigtigt. Vi holder dem her igennem bordet. Lige snart de kommer ind. Det er Ryan. Ryan, this corner. Ryan, han har ult. Ja, han har ult, pas på. Jeg kan ikke shield dem. Eller block dem. Jeg kan block dem nu, hvis der er. Ja. Fokuser Ryan. Hallo, jeg er low, meget low. Jeg dør. Der er Soldier high ground. Han er helt inde i. Sorry. Fald tilbage, Claus. Du mangler liv. Ryan er low. Ryan. Hallo. Fået Bobby. Han er næsten ult. Lad os fokusere Okay, Ryan. lad os bare tilbage. Jeg har mit ult. Tag Genji, han er low. Han er klar til hammer down på sprog. Ja. Han er one. Nice. Genji, this corner. Ulter. Soldier high ground. Lokker ham tilbage. Hold da. Der er Ryan. Ryan, nice. Går bare sådan, jeg er der væk. Ult check. Der er Ryan. Der er Ryan. Jeg contester så meget som muligt. Død. Giver for at komme hurtigt ud. Fokuser Ryan. Død. Hvor meget charge så? Sorry, jeg har høj charge. Ja, nej. Så fokuser, sorry. Så sang hun er alene. Jeg fucker det. Han Mercy. Mercy one. Jeg ved ikke. Soldier er low. Jeg skal... Bare ud hurtigst muligt. Der er Sarah stadig. Sarah, hun er frost. Fire at will. Hey, hold den til overtime. Score 0-3. Switching sides. Jeg tror altså bare på defense, vi skulle være ned til gaten, efter de har fået første point. Og holdt dem der, så de ikke kunne gå op til castle. Det var lidt det, der fuckede os op. Det var, at Soldier og Mercy kom bagfra. Der var ikke noget fokus. Nå, what do you want? Næst. Ja. Send, du må meget gerne gå en Soldier. Sabi, du går en Genji. Jay, du må meget gerne gå en Mercy. Claus, en Ryan. Toast, du må meget gerne gå en Sejr. The destruction caused by the Omnic Sphere. It reminds me of home. Skal vi gå ud heroppe på high ground og så komme over trapperne i stedet for? Så ser jeg ikke, at vi har lige med det samme. Det kan vi gøre.
Og så missede Reinhardt måske også sin fire strike, og så er jeg foran. Kom her, guys. Jeg er en Junkrat. Jeg er en Soldier High Ground, fokuser ham. Det er også en Razor. Soldier hopper ned. Jeg har 30% charge. I har ikke nogen Ryan. Fokus der skjold. Area 500, jeg tager den ned. Junkrat død. Jeg kan shield igen om lidt. De vil make low, de vil pres. Pres. Charger. De er på en Razor. Divas over, hvem var? Tag Rizzer. Hun er en, nice. Okay, Divas over bagved. så Soldier han er en, så Junk. Rizzer er pinned. Nu tager Mercy. Mercy anti. I er ude af mag. Rizzer 1, Rizzer 1. Nå. Lækkert. Oh. Dårlig. Nu sover hun. Nice, bare lad en være. Soldier, så kommer nu, og så tager ham. Sådan der. Okay guys, bare godt og pres. Jeg går frem og pres. De er ingen mand nede. 2 mand ned. 2 mand nede, ja. Jeg skal nok holde payload. I Castle. Send op og tage high ground. Super. Lad os bare bruge det ud, hvis det ser på et godt tidspunkt. Monkey High Ground, inde i Castle. Jeg har ham. Han er low. Han er en, sådan der. Jeg er stunned. De var for mig. Wow. Soldier high ground, han kommer bagved jer. Jeg røg ned. Så Soldier. My ultimate is ready. Let's do this. De ved mig ikke. Ej, jeg ved. Soldier stadig bagfra. Der er send high ground. De har dobbelt hitscan. Bagfra, ja. Jeg er død. Regroup point. De vil sårbare at være. Ja, Soldier, han er anti. Tag Monkey. Bare hold tilbage, Bare regroup, ja. Bare kom tilbage. ellers er one 10 Paco holdt. Her Paco. Super, tak. Vi går med Graviton og en plate. Send du din backup. Yes. Super, er vi klar? Yep. Eller mangler vi? 2 sekunder. Vent. Død Mac. Why is the payload stopped? Pas på, Soldier ikke kommer bagfra. Det lyder lidt sådan. McCree står high ground. Savvy, kan du gå op og tjekke high ground? I am moving. McCree står deroppe, og Zenyatta står deroppe. McCree og Mercy står deroppe sammen med Zenyatta. Winston, ingen bubble. Han er anti. Så er Winston. Jeg er død. I ved mig ikke. Ja, Soldier står op high ground lige bag dig. De er stadig 2 high ground. Hello. Jeg har plate. Jeg har nano. Escorting the payload. Gør noget, hvis vi kan få det på high grounden væk. Vi er nødt til at gå high ground. Jeg kan ikke gøre det solo, når han bliver pocket. Ja, Tag Monkey, han er low. Walk it off. Smid en heal her. Divas over. I'm a man on a mission. Stay out of my way. Charger ham ned. Jeg er død. Tag Monkey. Experience tranquility. Godt, Okay, nu er det er fint. Jeg kan ikke nå det så. Jeg er død. Der er regroup. Jeg bruger Earthshot on this fight. Tag Monkey. Claus, jeg tænkte på, at du skulle tage Winston nu her, og så hjælpe Savvy op på high ground. Skal jeg ikke bruge Earthshot der først? Nej, det er lige meget. Vi har en Winston på os hele tiden. Jeg går videre. Så det fungerer ikke. Ultimate ready. Let's get the payload moving again. Jeg render hele tiden ind i Barrier, og så Defense Matrix, så jeg kan ikke få lov til at bruge min Riot. Ved du, skal vi ikke indtage high ground og få McCree og Mercy ned deroppe fra, så vi har en Jo. job? Jo. Jeg er allerede mega low. Barrier dør nu. Okay, så lad os gå. Send ramte en. I am Jeg er moving allerede the på high ground. payload. Fall in with me. Ivar hopper også. Fokuser de. Winston død! Ja, fokuser Zenyatta. Okay, jeg fandt over. Soldier, han står på den anden high ground igen. Ja. Tag Soldier. De har 2 døde, kom nu. Jeg får ham. I will watch over you. Han er low. Jeg er død. Blapper. Solo heal. Tjek bare på du og rest. Vi går med den her fight. Jeg er død. Don't Har sådan en grab. rest.
Okay, Sabi, lad os prøve at komme herover den her vej over her, og så tage soldieren. Han står der gang 10 samme sted igen. Sabo, eller Sabi, vi nanoblader lige hurtigt, når vi går ind. Ja, han står over her. Fra tæren. Punish den, fuck tæren. Okay, det kommer altid meget op. Jeg kan gøre. Nej, jeg kan Nej, ikke du er gøre også noget. counter, så måske skulle du bare skifte. De har Ja, også 2 til hvad? mobile tanks, hvorimod vi kun har en. Viva reporting in. De kan back Stop. hinanden Diva, op, kom det kan op. vi ikke. Eva pusher alt for langt frem sammen med Winston. Ja, hun prøvede at chase mig. Punish. Everyone, Ja, Ja, hvor de er fanden væk der igen. hvad siger. De er væk dræbt. Jeg hørte det godt, Thors. Måske skulle du gå Roadhog, og så se om du kan få hugget en. Men det er der for mange barriers til. Er du klar, Sabi? McPhee står stadig high ground. Fuck gør Tag det. monkey backline, tag monkey backline. Hov. I står mig. Monkey. need some healing. Han er anti. Experience tranquility. Monkey for mig. Ja, okay. Så Jeg er nødt til bare at skynde og søge. My calculations. Our defenses will hold if we redouble our efforts. Winston er klar til at tage os. Han er klar til at tage os. Okay, han failede. Han er Tom. Pas på, og de bold. Ja, okay. Men vi har et pick. Altså, det er high ground stadig. Soldier Jeg er død. død, solo heal. Altså, for Diva. Nice. Okay, så på den anden soldier, eller hvem der var, der kom Har til den at så løbe. Soldier! Jeg er solo heal. Soldier! One hand. Vi står Watch stadig over high ground. you. Bag! Soldier bag os. Han er næsten væk. Hej nu, jeg er død. Play of the game. Jeg har lige brug for 5 minutters luft. Ja, god idé. Experience Dein Schutzengel ist da. Double